Velkommen tilbage til kanalen, og i dag der skal vi snakke om beadlock-fælge. Og det er typisk sådan en fælge som den her. Og det er noget af det, man gerne vil opgradere i hvert fald, når man køber sin bil. Og det kan både være til alle andre biler, så får man typisk sådan en fælge med her i plastik, hvor at det ikke er limet på selve fælgen. Og det fungerer også fint nok til at starte med, men hvis man gerne vil opgradere sin bil lidt, og man er ud over det med scene motoren, jamen så er dæk og fælge også et oplagt sted at opgradere sin crawler. Man får i hvert fald rigtig meget ud af det, fordi uanset hvor mange penge man putter i sin crawler, så er den ikke bedre end den måde, den står fast på. Så dækkene og den måde, de fungerer på, er bare rigtig vigtigt. Og fordelen ved en beadlock-fælge som den her, det er, at den er sat sammen med sådan en ring her i midten, og så sidder der sådan to skiver her på hver sin side, og bider fast omkring dækket. Og det gør egentlig både, at man kan skifte sin dæk og prøve nogle andre dæk. Man kan også putte noget andet skum i. Man kan også gøre, som det gør ved den her, hvor der er puttet lidt ekstra vægt herinde på ringen, for ligesom at sænke tyngdekraften, og det kommer vi til at snakke senere noget mere om det her med, hvor kan man putte vægt i henne, og hvorfor gør man det, og hvor giver det mening at putte vægt i. Det dæk, vi skal bruge i dag til at sætte på den her beadlock-fælge, det er en G-Mate 1904 dæk. Det er en af mine favoritdæk. Den her, jeg synes, det fungerer super, super godt. Det er billigt indkøb. Og det er bare, det har i hvert fald for mig fungeret rigtig godt. Og vi har bare noget ganske almindeligt standard skum ind i dem. Hvis jeg gerne vil opgradere med skum, så plejer jeg typisk at købe noget Crazy Crawler Foam og smide i. Jeg ved også, der er mange, der bruger dual state skum i, som har en hård kerne og en blød omslutning. Der er også andre, der skærer deres egen indlæg ud af gamle madrasser og andre ting. Og jeg har også hørt, at man kan bruge de der hairbånd, som pigerne bruger til at sætte håret op med til at putte ind i. Det handler egentlig bare om at finde noget, der fungerer for en, som har den rigtige, det kan give sig på den rigtige måde. Jeg kører stort set udelukkende uventileret dæk, og det er egentlig også en præference, man skal selv finde ud af. Og det er egentlig ikke noget, vi går dybere ind i dag, men her er dækket, vi skal sætte på. Jeg har sat SSD beadlock, vælger jeg gerne sætte den på. Og noget, jeg egentlig gerne vil bruge lidt tid på at forklare om, det er, når man skal sætte dækket fast omkring de her to, så til at starte med, når man skal skrue dem ind, så kan det være rigtig svært at få de her små skruer til at nå igennem om til den anden side. Så det, jeg har brug for at bruge, det er sådan to her. To lidt ekstra lange skruer, som jeg bruger til at skrue igennem med først til at guide de her to fælgedele sammen. Og så kan jeg smule de skruer på. Jeg har også gjort det, når jeg samler det her, det er G-Mate-fælge, som jeg egentlig også har rigtig gode erfaringer med. Og det har noget at gøre med, hvordan de her skruer de fungerer med nogle møttrykker bagpå. Det synes jeg bare fungerer mega, mega godt og ekstremt nemt at skifte. Og så putter jeg egentlig bare lidt mere vægt ind i, og så får jeg samme effekt ud af dem, som jeg gør med de her SSD-fælge. Der er lavet sådan en her med nogle spændskiver på, og der kan jeg egentlig bare skrue fælgen sammen, indtil de der de kan få fat. Og det fungerer også rigtig godt. Men i dag til at skrue den her SSD-fælge sammen, der har jeg de her ekstra lange. Indtil de her små nogen, de egentlig lige kan få fat derinde, lige til at guide den. Og det man lige gør først, når man skal sætte sådan en dæk her på sin fælge, det er, at man tager den her indring og lige stopper ind i dækket. Og det man lige skal gøre til at starte med, når man lige får den ind, det er lige at sikre sig, at den ligger godt herinde i det her foam, så den ikke ligger skævt, og foamen det ligger lige til, lige meget på hver sin side. Og så er vi klar til at montere den, og det man kan se, det er, at den ene, den her, den er dybere end den her. Det man lige skal have fundet herinde, det er, at der sidder sådan en ring herinde. Og der skal man lige finde ud af, at der er en dybere side og en knap så dyb side. Så der skal vi lige have sat den rigtig i. Og jeg plejer at lige sætte den her i først. Sådan der. Og så kigger jeg herned. Og det der er vigtigt ved de her SSD-fælger, det er at få de her huller til at line rigtig op, så vi får dem der til at passe, så det ser godt ud. Det er, i princippet har det ikke så meget at sige, det er jo rent og skær bare, at man synes, det ser godt ud. Og dem har jeg, hvad I kan se der, der liner de fint op sådan der. Så tjekker man lige, at dækket det passer med læben omkring her. Og fordi jeg har de her ekstra lange nogen, så kan den faktisk gå hele vejen igennem uden problemer til at guide dem. Så det er ikke sværere, end at jeg lige sætter den her til. Find ud af, hvor den skal i hen. Så kan jeg faktisk bare lige håndskrue den fast på. Så har den vejen ind, og så sætter den anden på herover. Sikrer man går igennem begge to. Kigger herom. Det gør den. Og skruer den fast.
Sådan. Så har jeg sådan set linet dækket op, som det skal være. Som I kan se, hvis man skulle skrue det små i nu, så kan de slække den om på den anden side om og tage fat. Så det er lige godt af, at jeg lige tager den her. Og så begynder jeg lige at stramme den. Og som jeg altid lærer i militæret, når vi skifter dæk, det er, at vi krydsstrammer. Så man kan godt stramme dem en af gang, men for at undgå at tingene bliver skævt, eller sidder skævt sammen, eller man faktisk vrider noget, så spænder jeg bare en lille smule på begge sider. Sådan der. Som I kan se, så er de her to guidet rigtig fint sammen. De kommer ud på bagsiden, og nu tror jeg, at de er tæt nok på hinanden, til jeg kan komme de små i her. Og så starter jeg lige med at sætte to i her, modsat hinanden. Sådan der. Så holder de fint sammen på fælgen nu, og så kan jeg skrue de her lange nogle ud. Nu, for nu har de sådan set gjort deres for at samle det her. Og nu går det her jo, synes jeg selv, ret nemt. Jeg har været igennem flere andre beadlock fælger, hvor det her, det kan bare være... det kan være rigtig, rigtig svært at få til at lege rigtig op og få til at passe, og få fælden her til at bide rigtigt omkring læben, så de ikke slipper og sådan noget. Jeg har egentlig altid haft rigtig gode erfaringer med både SSD-fælge og G-mæssfælgen, der også synes har fungeret rigtig godt. Og generelt, når jeg har brugt de her 1904 i de her kombinationer, så har det bare været nærmest... Det har været rent barnemad i forhold til noget andet, de har forsøgt at skrue sammen. Og så er vi sådan set snart ved at være der. Nu har jeg lige skruet alle skruerne til her. Så de sidder i. Og så begynder jeg bare lige stille og roligt stramme den sammen, så er det krydsmønster. Så er jeg sikker på, at det liner godt op. Og der er rigtig mange, der bruger Loctite i det her, fordi det her, det er metal mod metal. Og når det er varmt og koldt og koldt og varmt og sådan noget, så har det en tendens til at arbejde en del, også så meget, at de her, de løsner sig. Jeg bruger ikke Loctite i dem. Jeg strammer dem egentlig bare hele tiden, og efter et stykke tid, så sidder de bare rigtig fint. Min SSD derovre på leasen, dem har jeg ikke strammet efter dem hele sidste sæson og den her sæson endnu. Jeg sad bare for de første nogle gange ud og køre med dem, det var lige sikker mig, at de alle sammen var strammet godt til. Der var helt til nogen, der arbejdsløs, men som tiden gik, så fik jeg dem alle sammen strammet rigtig godt til. Og siden da, så har jeg altså ikke mistet nogen overhovedet. Men det er godt, det er lidt ekstra de her banditter her til at skrue i, så man har lige det at skifte med. Sådan der. Så har vi sat en beadlock fælge omkring et sæt 1904. G-Mate dæk og lige til at montere. Og den har en rigtig god vægt, og specielt i forhold til den her, jamen så er den her, det er nærmest fjer, og den her, den har en fin tyngde til at gå på, ja. Det var det for den her gang. Tag godt imod videoen, og det var ikke længe, så kommer der flere af de her short tech videoer.